I den her video vil jeg vise, hvordan jeg strikker den her blondekant heroppe. Så jeg starter med at have strikket mit rib, og så står der strik blonden, så jeg tager min højre pind rundt om arbejdet, tager masken med rundt, sætter den over på venstre pind, og så strikker jeg den her maske ret. Så strikker jeg vrang, ret, vrang. Og så er jeg nået til der, hvor der står strik blonden en gang til. Så igen tager jeg min højre pind rundt om arbejdet, tager masken af venstre pind, tager den med rundt, og sætter den tilbage på venstre pind og strikker den ret. Og så strikker jeg vrang, ret, vrang. Og så det her med at dreje det der danner den her blonde. Jeg viser det lige en til gang her. Så jeg tager min højre pind rundt om arbejdet, flytter masken fra venstre pind over til højre pind, trækker masken med rundt og tilbage igen, sætter masken tilbage igen på venstre pind og strikker den ret. Og det er så det, jeg gør hele vejen rundt. Og det er det, der danner de her søde små blonder. Man kan lige trække lidt i dem, så de lige får sin form. Og sådan bliver de altså til.